Jan er altid i godt humør, og ekstra meget i dag, hvor han skal på drengetur til Tyskland. Er du frisk? Ja, fanden ja. Jeg er altid frisk. Og så har jeg fået en ny slip. Det kan jeg da sådan set godt se. Ja. Jan, hvad skal der ske i dag? Tyskland. Tyskland? Ja, jeg skal ind og købe pis, Mars. Er der noget, du skal med på turen? Ja, det er pis. Jans gode ven Peter skal også med til Tyskland. Peter er altid så glad og positiv. Hvad har du i tasken? Kalokkerkugler. Og min mad. Du har saftevand og madpakken med. Så skal jeg nok give mit pas med også. Og dit pas med? Det må jeg heller. Ja, fordi du skal med til Tyskland i dag. Jeg glæder mig. Vi har også en masse non-daver her også. Med store vandmeloner. Og den her, det er min postkasse. Pis. Og her i. Jeg køber, jeg missioner. Den sidste, der skal med, er Jesper. Han er en rigtig humørbombe, men det er tit svært at forstå, hvad han siger. Nej, det bliver hyggeligt, det gør. Ja, fanden ja. Og vinduerne ned og det hele. Hygger du dig, Jesper? Ja. Ja, det gør han. Jeg bliver i Jylland. Der har vi jo Lillebæltsbro. Ja. Jeg elsker Morbroen. Jeg glæder mig. Peter, hvad skal du købe i Tyskland? Ja, og købe noget slik. Skal du købe slik? Ja, det skal jeg. Jeg har pengene med. Pis. Inde i bus. Nej, vi må få det ud, når vi kommer hjem, ikke også? Ja. Jan, han har puttet Pis. Inde i bus. Det sætter sig ikke. Nej. Jan sover til middag. Jan sover til middag. Skal vi til at vågne op, du? Nu skal du ind og bruge lidt penge. Så er vi i Tyskland. Ved Købmandsgården. Så er der frisk på den henne. Er det fordi, du skal passe på vægten, Jan? Ja, det er derfor. Det er det her, jeg skal have. Pis, Mars. Det sætter sig ikke. Det sætter sig ikke. Nej. Jeg skal nok prøve at finde på. Nej, jeg skal bare købe. Nej, jeg har rigeligt flygtninge hjemme i min skuff. Pis. Ja. Pis. Ja. Pis. Ja. Yes. Pis, Mars. Okay. Får du 28,5 tilbage? Det er så flere. Der er også mig, der vælger imellem dig. Ja, det er det. Det kan jeg godt forstå. Du synes, det er svært, da. Kan du lide Pinocchio-kugler? Ja, det kan jeg lide. Jeg elsker kalokkerkugler. Ja. Vi har en chauffør, han kører trillebør her i lejren, hvor vi bor. Pis, Mars.